Jeg strikker 2 masker drejet sammen. Det vil sige, at jeg strikker bag ind i masken. Trækker lidt, så den ikke bliver for stram. Sætter masken tilbage på venstre pind og strikker den maske sammen, drejet sammen med den næste maske. Og igen skal jeg passe på, ikke at den bliver for stram. Sætter tilbage, strikker drejet sammen, sætter tilbage, strikker drejet sammen. Sådan bliver jeg ved hele vejen hen.